Var der nogen af jer, der var i går? Ja. Så ved alle, hvad jeg tænker på, når jeg siger snegl. Hvad jeg tænker på. Sneglen, den sidder her, og der sidder alle de der femmerhår og celler, som optager lyden via de femmerhår. Og det er de der små femmerhår, som på en eller anden måde bliver beskadiget. Og det er dem, der så genererer en tone, som faktisk ikke eksisterer. Den eksisterer kun inde i ens eget hoved. Forstår I, hvad Nikolaj han står og siger? Yes. Jeg spørger, forstår I, hvad Nikolaj står og siger? Ja. Godt. Skide godt. Jamen, det er jo egentlig det. Ja, det er det. Skal vi gå videre til... Skal vi have dagens hardcore fact? Jamen, Ja, dagens hardcore fact. Hvad var det, det var? Det kan jeg faktisk ikke huske, hvad det var. Så finder vi på noget. Så finder jeg på noget. Det var noget med knogler. Det er rigtigt. Lad os få jinglen på. Det er netop lyden af dagens hardcore facts. Og i dag vil vi gerne fortælle jer, at de mindste knogler, vi har i kroppen, sidder i øret. Jo tak, det var dagens hardcore facts. Sådan. Og Nikolaj skal lige vise, hvor henne i øret de sidder henne. Der kan du lige komme hen, Niels, og vise. Men de sidder... Fordi det er jo stadig her omkring. Hvis